Jeg har i haft 2 andre anmeldelser på Equestria Piger, og jeg har masser af ting at sige. Først vil jeg gerne den første episode at forklare, hvordan man E6 vil ende op på jorden og blive forvandlet til mennesker med spildeblindhed. Hvis der er ting, jeg ønsker at blive holdt for Equestria Piger, ville de være i huden af de samme farver som deres pelsfrakker, personligheder af de tegn. De vinger og magi har de Alice Pegasier Onis at blive kaldt engle og sorcerers. Rainbow Dash er superhastighed er ikke kun for hendes fly, men hendes kører også og flugterskabning, kommunikation, befejlser. Grunden til det er, fordi Equestria Piger vil have ringe eller ingen indflydelse på My Little Pony. Principis Magic er ikke mit plejer at være mere bundet til det, end at være et spin-off-serie. Hvis lærer Uren Faust ønsker humaniseret pony og starte dating, det er okay. Så længe de fyre eller piger ved dato har de samme personligheder. Jeg vil også gerne showet til at gøre det publikum ønsker at lære ting den måde Animaniacs gjorde. Gennem sang fra om at opdatere version af verdens nationers sang.